Hej, jeg hedder Marie, Og jeg hedder Christoffer. og vi går på Viborgs elitehold. Viborgs elitehold, det er et hold for gymnaster i hele landet. Og det er højskolens elitehold. Så kan man tage til uddannelse og komme på eliteholdet, og så laver man noget fed gymnastik. Når man går på Viborgs elitehold, bliver man en del af Viborg. Udover det gymnastikhold er man også en del af højskolen, og at der er kæmpe meget højskolestemning over det. Vi bruger højskolens faciliteter. Det er jo fedt, fordi vi er jo en flok unge mennesker, der er samlet fra hele landet. Der er nogen, der kommer fra Aarhus, og nogen, der kommer fra Sønderjylland, og nogen, der kommer fra Fyn og Sjælland. Så vi er jo samlet på kryds og tværs af hele Danmark på et stort elitehold. Vi skal jo ud at rejse, og vi skal til Norge, og vi glæder os sindssygt meget. Hvad synes du om, at vi skal til Norge? Det er pissefedt. Det glæder jeg mig til. Vi skal til Norge, og vi skal lave en masse workshops, og vi skal se en masse natur, og vi skal møde en masse mennesker, som kender gymnastik, men også ikke kender den dejlige gymnastikform, vi har i Danmark. Og det skal vi brede ud med leg og med gymnastik og med sange. Og når vi så skal til Norge og udbrede hele den danske gymnastikglæde, så er vi nødt til at samle nogle penge ind. Og det gør vi ved alt muligt. Ja, man kan tage ud og lave en masse fede workshops her rundt i Danmark. Og det kommer vi også til for at tjene nogle penge til den her tur. Og så vil vi sindssygt gerne have nogle sponsorater. Fordi at sådan en tur, den er ikke helt gratis. Så vi vil gerne have noget hjælp til at dele det her budskab med fed gymnastik. Og bevægelsesglæde, fordi det er derfor, vi alle sammen er her.